Jeg hedder Jenny, og jeg har druknet mine problemer i stoffer og i alkohol. Jeg er vokset op i total kaos med vold og med svigt. Begge mine forældre har drukket og taget stoffer. Og min far har altid haft et rigtig stort temperament, som også har været rigtig fysisk. Jeg har prøvet stoffer første gang, da jeg var 15 år. Og så begyndte jeg at tage coke, da jeg var 17, når jeg festede. For at få en pause fra virkeligheden og for alle de ting, der gør ondt. Jeg har ikke festet mere, end hvad unge gør i dag, men mit problem det er, at når jeg først går i gang, så stopper jeg ikke, og så overforbruger jeg. Jeg har rigtig gerne vil bruge mit liv til noget positivt, så jeg ikke bare hænger fast i, at jeg har haft et lorteliv. Til februar, der fortsætter jeg på mit pædagogstudie, fordi jeg ved det der, hvor jeg kan bruge mit liv, og jeg kan bruge den erfaring, som jeg har, til noget positivt. Jeg vil rigtig gerne være noget for andre. Men først og fremmest, så skal jeg kunne være noget for mig selv. Jeg skal kunne elske mig selv og behandle mig selv ordentligt, før at jeg kan være det, jeg gerne vil være for andre mennesker. Jeg har ikke taget stoffer i en måned nu, og jeg føler helt klart, at jeg er gladere nu. Selvom jeg godt ved, at jeg måske vil tage nogle skridt tilbage, men det føler jeg også, at man nogle gange skal gøre for at komme helt i mål. Jeg er omringet af rigtig gode mennesker, som støtter mig og som elsker mig for den jeg er. Jeg ved, at stoffer og alkohol ikke løser nogen problemer, og det er kun en pause fra virkeligheden i nogle timer. Der er rigtig mange unge, som drikker og som tager stoffer på grund af, at de sidder og har det dårligt. Vi er rigtig mange, som sidder med præcis samme følelse.